Hej, mit navn er Jakob fra omstillings-anlæg.dk. Jeg vil fortælle dig lidt omkring vores Elmec telefoni-platform. Elmec er et modulopbygget og dermed et fleksibelt system. Det vil sige, at du har standard i den lille central 8 porte til telefoner, og maksimalt 34 telefoner kan du sætte til. I den rackopbyggede har du standard 18 telefoner, eller telefonporte, som du kan sætte til, og maksimalt 88 telefoner du kan sætte til. Og i den mellemdelen ICT 88 har du 14 telefoner, der kan sættes til standard for direkte ud af papkassen, og maksimalt 48. Antallet af bylinjer, det vil sige linjer, som du kan ringe ind og ud af jeres lokation, kontor osv. Der er der standard mulighed for 4 i den lille central, og maksimalt 30, det vil sige med en ISDN 30 linje på. Der skal et ekstra kort i for det. Og tilsvarende her er der 8 og maksimalt 30, og 8 bylinjer standard og 30 maksimalt. De kalder sammen understøtte ISDN, PSDN, altså almindelig analog, dækt, trådløs telefoni og IP-telefoner. Alle centralerne. De har alle sammen indbygget telefonsvar, menuvalg, velkomstbeskeder, natbeskeder, vi har lukket, vi har ringet ud for vores åbningstid osv., og de har alle sammen mulighed for IP-telefoni. Et lille kort over, hvad bestykning er standard. De har alle sammen mulighed for integration til Outlook. Det kommer til senere. Diverse SIP-kontorer, altså IP-telefoni. Du kan bruge dine nuværende analoge telefoner, hvis du har nogle af dem. Hvis du har almindelige ISDN-telefoner, kan de også bruges. Hvis du har en eksisterende central, som du ønsker at udskifte, eller den er defekt eller andet, kan de sættes direkte over på en Elmec-central uden noget som helst. Den lille systemtelefon for Elmec CS290, 5 programmerbare taster efter eget valg. Der er central telefonbog i via centralen, omstillingsanlægget. Hurtige genvejstaster. Der er tilslutning for headset via et almindeligt kabel. Du kan også gøre det trådløst, og der er mulighed for at man kan sætte en rørafløfter på mekanisk, det vil sige at du trykker sådan set på en knap på headsetet. Hvis du står hen ved en reol eller ude på et lager, kan du høre, at telefonen ringer, så trykker du på selve dit headset hovedtelefon, og så løfter telefonen automatisk røret, og så tager du kaldet, så er du fri for at gå hen til din telefon hver gang for at tage opkaldet. Der er mulighed for at programmere tasterne på alverdens mulige måder, og du har mulighed for at overvåge dine kollegaer, det vil sige at du kan se, når du har programmeret dine taster, om den og den kollega er optaget, fordi så lyser den rød, og hvis den ringer derinde, så står den og blinker rød. Sådan nogle muligheder er. Lidt større systemtelefon, der har du 5 programmerbare taster også. Du har et større display til flere genvejstaster. Du har mulighed for integration til Outlook, Microsoft Outlook, dine kontaktpersoner deri, en kraks eller de gule sider telefonbog eller et eller andet software, som du har, som kan slå op via tape. Det vil sige, at er der en kunde, som ringer ind, du kender telefonnummer, eller kunden skal taste nummeret eller sit kundenummer, inden ringer ind, så får du informationen direkte på din computerskærm, når du får kaldet på din telefon. Du har mulighed for at tilslutte ekstra sidepaneler, så du har op til 65 genvejstaster på din telefon. Igen mekanisk og elektronisk afløfter, også headset via kabel eller trådløst, og central telefonbog og alle de ting, som der var i den foregående. Tilbehør til Elmec, diverse headsets for GN Plantronics eller et kablet headset. Du har mulighed for ISDN-telefon, konferencetelefon, så man kan holde konferencekald. Sidepaneler til systemtelefoner CS60, CS410. Et enkelt sidepanel og et dobbelt sidepanel, mekanisk afløfter og elektronisk afløfter, og så er der mulighed for trådløs telefoni via dækbaser, som Elmec også har. Alt det her er mulighed for ekstra tilkøbsprodukter, og der er selvfølgelig også moduler til indbygning i centralen, afhængig af om man skal have flere bylinjer eller flere lokallinjer. Det har jeg ikke valgt at tælle med her, det er teknisk ligegyldigt for dig, sikkert som kunde. Central fås for cirka 4.000, og op efter en 4.000 kroner, så er du allerede kørt med en central, som kan udbygges forholdsvis meget, hvis det bare er en lille ny virksomhed. Det var sådan set det. Prøv at se mere på vores hjemmeside omstillings-anlæg.dk.
Der finder du også tilbud inde. De tilbud vi lige nu har her, og der er links til referencer og produkter. Er der noget vi kan gøre, så må du sende en mail eller give et kald.